Danmark er i krise. Det samme er resten af Europa. Krisen var finansiel, så økonomisk, så politisk, og nu taler man om en statsgældskrise. Lad os se lidt nærmere på det, vi kalder en statsgældskrise. 17 europæiske lande har hver især i dag en gæld, der overstiger 60% af BNP, hvilket er det, EU tillader. Men den gæld eksisterede ikke før krisen. Gælden er for de fleste landes vedkommende ikke skabt af velfærdsstaternes overforbrug. Den danske statsgæld er for eksempel grundlagt af en storstilet redningsaktion af den nationale finanssektor. Lad os se, hvad der skete, da Danmark bevilgede 4.462 milliarder kroner til en vagtende finanssektor. I nullerne betød politiske liberaliseringer, at man både kunne låne fleksibelt og afdragsfrit. Og det bragte utallige kunder til et bugnende lånemarked, hvor man ikke gav meget for de store risici, der kastede lange skygger over stadig flere af lånene. Det skulle vise sig, at risikoen ikke var ubegrundet. For at finanskrakket ikke skulle slå revner i hele samfundet, måtte skattekroner akut hældes i de banker, som var for store til at dø. Historien om de store og dødelige syge banker kan genkendes i næsten alle EU's velfærdsstater, og medicinen bliver stadig udskrevet i stor stil. Recepten er indtil videre løbet op i 34.270 milliarder kroner. Og når et land som Irland var tvunget til at bruge 370% af BNP på den aktion, måtte staten låne sig vej til de nødvendige operationer. De facto kunne man herefter tale om en gæld på statens og ikke finanssektorens konto. Og det gjorde man. Og i samme åndedrag iværksatte borgerlige økonomer og politikere et storstilet ideologisk angreb mod velfærdsstaten. Angrebet så effektivt, at velfærdsstaterne ikke ser nogen anden mulighed end at se bort fra underskuds faktiske historie og lade økonomerne stille den fejlfulde diagnose velfærdsmæssig overforbrug. I dag er selv velfærdsstatens forsvarer indforstået med, at gælden er det akut største problem, samt at velfærdsstaten skal stramme livremmen gevaldigt. Vi er nødt til at forstå og anerkende, hvordan krisen opstod i finanssektoren og siden udviklede sig til statsbudgets hovedpine, før vi kan se den rigtige vej ud af krisen. Og i det nye årtusindes første krise er gælden i gennemsnit kun steget med 40% i de europæiske lande. Desuden blev efterkrigstidens statsbudgetter ikke sat på sparingsprogrammer og livstidsoplægning, som vi ser det i vortids fejlagtige håndtering af gælden. Tværtimod slap man helskin igennem kriserne, fordi man satte store saltvandsindsprøjtninger i værk, som gjorde BNP større og dermed gælden relativt mindre. Når vi ser på vortids krise, skal medicinen og vejen ud af krisen hvile på to hjørnesten. En skat på finansielle transaktioner og en mere reguleret finanssektor. Derudover skal en effektiv genoptræning indebære investeringer i infrastruktur, investeringer i uddannelse og forskning, investeringer i kernesektoren, der skal skabe jobs. Gældskrisen er altså skabt af finanssektoren, og en stærk velfærdsstat er nødvendig for at afbøde konsekvenserne af finanskrisen. De almindelige lønmodtagere skal ikke holde til snor af en finansgæld, som stammer fra en fest, de aldrig har været inviteret til.